Vi skal nu have et forløb omkring brøker. Og hvad er en brøk egentlig? En brøk er et givet tal ved hjælp af division. En brøk består af både en tæller og en nævner. Tælleren, det er det antal, vi kan tælle. I midten har vi en brøkstreg, og nævner er antallet i alt. Men hvordan kommer division ind i billedet? Her er et eksempel. Vi har en anden del, også kaldet en halv. Vi har altså 1 ud af i alt 2. Dividerer med 1 med 2, så får vi 0,5. Det er altså en anden måde at skrive et tal på. Der er også nogle brøker, som du skal kende. For eksempel så har vi 1 divideret med 1, det giver 1 og kaldes en hel. Derudover har vi 1 divideret med 2, det giver 0,5 og kaldes en halv. Her kommer et mere visuelt eksempel. Vi har nu 5 æbler i alt. Jeg har fået lov til at tage 3 af æblerne. Det vil sige, at jeg har altså 3 ud af de 5 æbler. Det giver 0,6 og kaldes 3/5. Her kommer endnu et eksempel. Vi har nu i alt 6 æbler. Jeg skal have 2 af æblerne, der jeg skal dele med mine 2 søskende. Jeg har altså i alt 2 ud af 6 æbler. Det giver 0,33, og denne brøk hedder 2/6. Nu er det din tur til at dele pizzaer. Held og lykke! Created using Powtoon.